Altså, man vil have en lille short video. I dag skal vi ned og købe en cornbæk med marshmallow i. Og så går vi med i Rema. dernede. Ja. Følg med på det. Hej Happy. Så går Augusta foran lige der. Kom nu. Sådan der. Ja, nu er det lige. Så går vi fandme lige. Ja. Sig hej til kamera. Hej kamera. Ja. Solen skinner, og det er dejligt vejr. Det er faktisk morgen. Ja. Klokken er sådan 10 eller sådan noget, tror jeg. Ja. Er det ikke sådan cirka der? Cornbæks. Yes. Ja. Altså, vi laver også en par 2, hvor vi smager dem. Så ja. Følg med på de begge videoer. Det er sådan en ny cornbæk, tror jeg. Ja. Her har vi dem. Det ser sådan noget ud, hvis I gerne vil købe dem. Ja, og det er Rema, men det er godt, at man skal købe dem. Men ja,